og velkommen til X-Factor. Hej. Hej. Hvad hedder I, og hvad vil I synge for os? Jeg hedder Tine. Og jeg hedder Kaja, og vi vil gerne synge Smack That. Og vi har været på julemærke hjem, så vi har valgt at kalde os selv for, The Christmas Stamps. Og var det ikke The Christmas Marks? Ja, Christmas Marks. Ja, så men skal vi bare begynde? Ja, bare start. Okay. Smack that, get on the floor, smack that, smack that, smack that, floor, smack that, then have some more, smack that, get on the floor, smack that, Ja, tak. Nå, ja. Så, Tine. Det er musik for mig, det der. Fuldstændig enig. I er lige til scenen. Der er noget power, som jeg synes er rigtig godt, så det er ja. Vi er videre. Og for mig. Yes! Okay. Hej, jeg hedder Gunhild. Jeg vil gerne synge Inderst inde med Søs Finger. Jeg går bare i gang. Inderst inde er vi store og små. Stop. Prøv nu at høre her. Kan du ikke synge en anden sang? Jeg har ellers slået mig selv, at jeg ikke vil bruge den i dag, men det her det er Gunnar, og han bringer min indre karma frem. Ja. Bamse har fødselsdag, og det har han jo, og det er i dag. Bamse har fødselsdag, og det har han jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle trumme vil. Hør nu her, hvordan vi trumme vil. Der er lidt for meget Gunhild, så skal vi ikke splitte dem op? Så Gunnar går videre, vil jeg sige, hvis du kan gå med til det. Nej, det kan jeg ikke gå med til. Gunnar og mig, vi er som yin og yang. Vi kan bare ikke skilles ad. Skal vi ikke lige have en snak? Men det er jo vores tur lige om lidt. Hej, tak. Det var okay, god energi. Okay. Du vil da bare springe din snak over. Puha. Men sådan er det jo at have børn. Men med Sit It Bang er det intet problem. Se her, hvor let det gør os. Og toiletbræt er som nyt. Puha, sikke et gris. Men med Sit It Bang klares det lidt. Se her. Bang! Og snavset er væk. Hvad skal vi se? Ain't no mountain high, ain't no valley low, ain't no river wild enough, baby. Nej, det er mig, der er blevet fuldstændig tonedøv. Og hvad skal jeg have for dit ben? Kan du komme ud? Det var eddermame for kamp, det. Der var fandme mug i det eller sådan noget. Hun havde jo så meget talent, altså. Hej! Ja! 2 minutter starter nu! Vi skal bruge, der er lidt fedtet her, en gaffel og en appelsin og et æble. Og der er ikke så meget tid tilbage, kan jeg fornemme, så jeg har snydt lidt.
Er der noget, du vil synge? Synge? Den havde jeg ikke lige forventet mig at sige. Er det ikke optagelsen til det måtte køkken, det her? Nej, okay. Det er jeg ked af. Så spiller jeg igen. Hej. Følg med i næste uge i X-Factor.